Christian Eriksen is uitgeroepen tot Deens voetballer van het jaar. De middenvelder won met 60% van de stemmen. Eriksen won afgelopen jaar al veel prijzen als talent, onder meer talent van Ajax en de prijs voor talent van de Eredivisie. Met de prijs voor Deens voetballer van het jaar treedt Eriksen in de voetsporen van Dennis Rommedahl. Han er blot 18-19 år, men fast mand hos Ajax og på landsholdet. En teknisk begævelse, scenesætter og kreatør. Årets fodboldspiller 2011, Christian Eriksen. Jamen, jeg er meget æret over at skulle stå her i dag. Jeg havde slet ikke regnet med allerede nu at skulle have den pris her, og det er et kæmpe skulderklap. Og specielt til dem, der har stemt på mig, det betyder rigtig meget. Man skal selvfølgelig sende en masse takkebrev rundt omkring, og det er selvfølgelig min familie, der skal takkes først. Og holdkammeraterne både her og på lands, her og i Ajax, og trænerne rundt omkring. Det betyder rigtig meget, og jeg er rigtig glad for at stå her, så mange tak. Eriksen is met zijn prijs voor Deens voetballer van het jaar nog niet helemaal talent af. Hij is namelijk een van de favorieten voor de Golden Boy, het Europees talent van het jaar die in december wordt uitgereikt. De prijs van talent van het jaar in Denemarken ging naar Nicolai Boylissen. De verdediger debuteerde vorig seizoen in Ajax 1 en won de 30e landstitel met Ajax. Han er 19 år fra Ballerup, nu repræsenterer han Ajax og landsholdet. Hans talent er indlysende og fremtiden stor. Årets talent 2011, Nicolai Boylissen. Først og fremmest så tusind tak for at få den her pris. Det er en stor ære for mig at modtage den. Der er selvfølgelig nogle mennesker, jeg rigtig gerne vil takke, og jeg vil starte med alle mine holdkammerater, både på klub og landshold. Uden dem vil jeg ikke have muligheden for at stå her i aften. Så vil jeg også godt takke trænerledere og resten af staben omkring begge hold. Og sidst men ikke mindst, den største tak af dem alle er selvfølgelig til min dejlige familie, og især mine forældre og min søde lillebror. Met Boylissen en Eriksen was Ajax dus goed vertegenwoordigd op het Deense voetbalgala.